Hej alle sammen, damer her, og i dag så er det den 13. december, og i dag så er det torsdag, hvor vi så har fået feedback fra vores lærer, eller vejleder hedder det. Så er det så nu, vi skal lave nogle rettelser i rapporten, og det gik faktisk meget bedre, end jeg forventede. Altså, jeg havde lavet en stor del, eller nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Jeg har lavet en del af rapporten, skrevet en del, og det de dele, der han skulle rette i, det var sådan en rimelig stor del, han skulle rette i, som var mit. Og at det endte med, at han faktisk ikke, nej, jeg roste dem ikke, der var fejl, men i det mindste så ved jeg, at det ikke er total ringe lavet. Det er fuldstændig, det er ikke åndssvagt lavet, det er på det der på rette vej. Så vi skal lige lave de rettelser der, og så, ja, så skal vi hvad, lave konklusion. Resten af diskussionen, academic reporten og forord. Så tror jeg faktisk, vi er færdige med den, og vi har cirka en uge tilbage. Så jeg håber, vi kan nå det. Så, eller, det tror jeg faktisk godt, vi kan. Vi kan godt nå det. Så ja, det var fedt, og så er vi næsten også halvdelen i, eller okay, halvdelen. Vi er næsten halvdelen gennem måneden, så lad os se, hvad der sker. Og jeg tror også, det kommer til at blive en hvid jul. Jeg tror også, det kommer til at være en syg snestorm på et eller andet tidspunkt. Og man siger jo, at det var den 21. i 12. Som hvor verden går under, ikke? Altså sådan tænker man, ja, fint nok, I don't care. Men det sjove er jo, at vi skal aflevere den 20. mens at verden går under den 21. Så vi tænker lidt sådan, hey, nu er du lige nødt til at aflevere det her, inden verden går under, ikke? Og så, ja, ikke? Og så, nej, men, ja, sådan er, det var statusen for den rapport der. Så, ja, vi ses til næste gang. Peace.